Hej. Jeg står ved Amas Ashram, og man må ikke filme her, men jeg kan ikke lade være, fordi det er simpelthen så spændende at se på. Hvis nogen opdager mig, så tror jeg faktisk, de bliver rigtig sure, fordi det sådan meget har det der præg af, at man fordyber sig i sig selv, og det skal andre ikke gå og holde øje med. Hernede under mig, der ligger indgangen, og der kommer folk ind, og der er så gården, tempelgården, hvor man kommer ind, og over til højre, det kan vi ikke se, men under det tag, der er der så kontor for International Visitors. Jeg ved ikke helt, hvad templet er for en. Det er et spørgsmål om, hvad det er for en gud, der sidder der. Det ligner noget Shiva-gud. Men det kunne også ligne Krishna. Det er det sgu nok i virkeligheden. Selvfølgelig er det det. Nok som det, man er. Herover ligger der en bygning, jeg ikke ved, hvad er. Og så kan I se, hvordan store de her domes, vi bor i virkeligheden er. Det er regulære højhus. Ditte, hun er på det nuværende tidspunkt over ved den bygning, den her over. Den ligger godt så ude ved vandet. Og det er sådan noget Ayurveda Research Center. Hun sidder ude på den anden side og laver yoga og mediterer. Fordi som I kan se, så ligger havet lige herude. Og for meget kort tid siden var der mørkt her, og fuldmånen den stod stadigvæk ude over havet her. Som I kan se, så er der en masse, der laver yoga rundt omkring. Jeg vil lige prøve at gå over og filme ud til den anden side. Men der bliver nok nødt til lige at tage kameraet ned og gå med det lidt diskret. Og i øvrigt, så bor vi herinde. Som I kan se, hvordan en ashramværelse ser ud, så bor jeg der på gulvet. Og de, der bor her nederste køje og øverste køje, der bor ikke nogen, for det vil jo være vanvittigt at ligge der. Så har jeg sådan en badeværelse. Faktisk meget fint med klinker og så videre, og der er også en bruser. Så det er ikke fordi, det ikke er luksus, eller ikke er okay. Så vinduerne er materet, og det giver selvfølgelig lidt et halvtrist. Men de kan da slås til side. Og så er det faktisk rigtig dejligt. Og se på en flot udsigt. Det er backwaters, så det er jo det, vi skal ind på her de næste døgns tid. Som er sådan nogle kanaler, der ligger indlands. Jeg er ikke klar over, om det er ferskvand eller saltvand. Faktisk. Der går en bro over, der skulle ligge en landsby over på den anden side, hvor man kan gå over og købe det, man har brug for af vestlige koder. Og så, som I kan se, så er der faktisk en swimmingpool dernede. Den er dog kønsadskilt, så det er henholdsvis enten mænd eller kvinder, der bader i vandet. Alt her er faktisk kønsadskilt, det vil sige, at der er køer for mænd og køer for kvinder. Overalt. Også ved mad, for eksempel. Prøv at se, så det er ikke bare flot ud med lyset der, det kan jeg lige skal svine lidt ud på det. Sådan, der kan høre nogen. Jeg tør sgu ikke gå ud igen. Nå. Det var alt her fra piratvideo fra Ashram.